og spil. Ja, vi vil have, at du skal spille til vores koncert, det kunne være kært. Vil du vise os, hvad du har lært? Så hvis du vil, ja du vil. Hvis du kommer og spille til vores koncert, så hør bare her. Så fortæller vi dig, hvordan det sker. Kom og spil, kom og spil. Ja, vi vil have, at du skal spille til vores koncert, det kunne være kært. Vil du vise os, hvad du har lært? Så hvis du vil, ja du vil. Hvis du kommer og spille til vores koncert, så hør bare her. Så fortæller vi dig, hvordan det sker. Forår, sparker festen ind. Skydedør her, så jeg går bare ind. Så er jeg i kantinen, det er her, hvor det sker. Kom og stå på scenen, der er folk fester mere. Men ikke lige nu, du er alt for flyvende. Det bliver 1. marts, den 28. Når klokken rammer 16, strømmer det ind. Køb din billet, i garderoben kommer vind. Dit forening har et band, som du kan spørge om hjælp til at spille, hvis du ikke selv tør. Følg vores link i the description down below. Så er du klar til 80's allerbedste show. Er du bange for at have for lav promille? Kan du drikke bajer i stedet for at spille? For backstage sætter barn op ved siden af. Så sæt dig bare ned i stolen med